Vejen til god læring går både over stolen i skoleklassen og på gulvet i gymnastiksalen. Et af de bedste brændstoffer til ny erkendelse og god hukommelse kommer gennem bevægelse og fysisk energi. Man kan nemlig lære meget mere end idræt ved at løbe rundt i en gymnastiksal. Nogen får konsonanter. Nogen får S eller T. Jeg fik også O. Læreren er rasende vigtig for læreprocessen. Prøv at høre her, så hvad I skal. Det bliver lidt svært. Det er første gang, I skal prøve det. Så skal vi stave. Ja, det er rigtigt, August. Så skal man prøve at se, om man kan rette ud. Hvad er det for et ord, man kan lave? Når man har med pædagogiske processer, eller ledelsesprocesser, eller opdragelsesprocesser at gøre, så handler det om, at man skal være lydhør. Lydhørheden går på, at man skal være lydhør over for, hvor er det lige netop det her barn, lille barn, stort barn, eller forvokset barn, forklædt som voksen, skal udfordres, sådan så det kan tage sin egen udfordring på sig. Når musikken stopper, og jeg løber hen til for eksempel til alle. Jeg skal finde et rødt bogstav, for jeg har en blå konsonant. Så stopper jeg lige og kigger lidt på den og tænker, hvad søren må det her, det kan sige? Er der nogen, der kan hjælpe det? Så siger man lyden på ens bogstav. Og hvad er din lyd, Anne? Og min den. Hvad tror du, det er? Det er nemlig rigtigt. Og så hvis mig og Anne, vi ikke rigtig... Det er lydhørheden. Styringen er, at man selvfølgelig som leder, opdrager, eller forældre, eller pædagog, lærer, sørger for, at når tråden knækker, og det gør den, når man udfordrer, så må man sige, jamen, vi tager den en gang til, vi kører en gang til. Så går det amok! Hvis man skal have succes i skolen, kan man sige, at det handler for så vidt om det samme, som det gør i børnehaven. Det handler om, at man skal ses, man skal udfordres, og man skal have ret til at være der. Succesen afhænger af, om man får selvværdsfølelsen med. Så bytter vi, så vi får et nyt bogstav. Og det er det, der også viser sig i vores undersøgelse, at give de bedste faglige resultater. Det er de børn, der får et godt selvbillede, en god selvopfattelse og en god fortælling om at gå i skolen. Man skal ikke bare noget. Hvis vi skal se på, hvad vi kunne lave om i uddannelsessystemet i dag, så kunne man gribe i det væsentligste problem først. Og det væsentligste problem er, at rigtig meget undervisning starter fra abstrakt og ender forhåbentlig på et eller andet tidspunkt med noget praktisk. Man skal simpelthen gøre det den anden vej rundt. Hvis vi indrettede uddannelsessystemet sådan, så ville vi i et større omfang også kunne appellere til dem, der synes, det der med at uddanne sig, det er noget mærkeligt, voodoo-agtigt noget, som ikke har noget som helst med virkeligheden at gøre.